Det der, det var den nye iPad Mini, som jeg lige fået her til morgen. Og der er flere, der har spurgt mig, om jeg ikke nok vil fortælle lidt om den. Give sådan en review for, om de skal købe den eller ej. Og det vil jeg så prøve at gøre. iPad-konceptet kender du sikkert. Ellers iPad Mini sikkert ikke noget for dig, hvis du ikke har en i forvejen, vil jeg tro. Så det vil jeg ikke fortælle så meget om. Det jeg kan sige, hvad forskellen er på de to. Det ene, det er, så vidt jeg kan se, det er, at den kører med en lavere opløsning. Altså den almindelige skærm, hvor den nye iPad har det, der hedder Retina Display med højere opløsning. Og selvfølgelig større. Så nu prøv at se. Størrelsen af vægten her til højre, som du nok kan se, er den almindelige iPad. Rips, og her er iPad Mini. Den er væsentligt mindre. Og altså, man kan jo godt se, hvis jeg tager den almindelige iPad, det er altså noget af en bøf. Jeg kan ikke engang få skærmen så langt væk. Den vejer og fylder, som jeg ved ikke hvad, i forhold til den her lille lækre sag her, som Rips, kan man se her, kan ligge i min hånd. Så jeg har ikke noget enormt. Jeg har ikke testet den i dagevis, men som jeg umiddelbart kan se, så er det jo bare en almindelig iPad, der er blevet mindre. Og så vil du måske sige bare, så betyder det nok, at jeg ikke er særlig imponeret. Men det er jeg faktisk. Jeg synes, det er størrelsen meget bedre. Jeg er overbevist om, at den store almindelige iPad, den kommer jeg ikke til at bruge mere. Den kan børnene få lov til at arve og sidde og spille spil på og meget andet. Det, der er pin mig, det er, at jeg kan godt lide at ligge og læse e-bøger, og der er den almindelige iPad simpelthen for voldsom. Man skal jo gå til vægtløftning og meget andet og kiropraktor for at ligge og læse med den. Så skal man have en liggende i sengen og sådan ligge på siden eller et eller andet den stil, ellers falder armene af. Og derfor så har jeg egentlig aldrig brugt den almindelige iPad særlig meget, men denne her lille sag her er en helt anden ting. Og jeg ved godt, det er ikke noget med iPad Mini at gøre, men nu vil jeg lige en anden ting, jeg synes faktisk er meget cool, som jo bare deler iPad-konceptet, eller man kan sige, konceptet i de her små computere her. Bladekiosken her trykker vi lige på en tur, og så kan man jo se, at her har jeg mine forskellige blade. Det er for øvrigt mine favorit amerikanske blade. Fortune Magazine, Fast Company, Inc. og Entrepreneur.com. Jeg skal lige prøve at se, om jeg ikke kan stille lidt skarpere. Sådan, det bliver sgu bedre på det der. Og der må jeg sige, det jeg godt kunne tænke mig at tage en lille smule om her, ud over iPad Mini, som jeg klart synes er super fed, og jeg er sikker på også netop det, at man kan have den i tasken og sådan noget, det synes jeg er genialt, uden den vejer for meget. Lad os se Fortune Magazine her. Det jeg kort vil fortælle lidt om, det er at det, jeg læser magasin på sådan nogle blade, fordi jeg har en fornemmelse af, at der ikke er særlig mange, der gør det. Og jeg har ikke gjort det enormt længe. Jeg startede op med den gamle iPad der for en måneds tid siden, og godt lide den, bortset fra det, at iPad'en var for stor. Og det er sådan set derfor, jeg bestilte iPad Mini'en. Fordi jeg har snakket med en del også fine direktører i store medievirksomheder, som er sådan lidt, ja jo, stille og roligt, man begynder at læse magasiner på iPad, men det almindelige magasin vil bestå, og yada, yada, yada. Jeg kan ikke stå og sige, at et almindeligt magasin i papir ikke vil være der om 10 år. Der er også folk, der kører hestevogne og hører lakplader og ryger maskumspiber og den slags der, så det er jo ikke til at vide. Men jeg synes, fordelen ved at have magasinet på denne her måde er så stor. For det første kommer det jo, altså jeg skal ikke spekulere over det, jeg har det bare med. Altså skal jeg i en tur i flyveren, eller hvad vil jeg, jamen så har jeg alle mine magasiner sammen med mine bøger og alle de andre ting, jeg sagde. Altså vægten og den her tilgængelighed, at ved at have den lille iPad, så har jeg alle mine magasiner, der bare automatisk kommer det. Det synes jeg er rigtig, rigtig smart. Den anden ting her, prøv at se, hvis man nu kigger her, altså selve brugen af, nu skal vi lige stille lidt skarpt igen, der er Jeff Bezos, han er sgu en helt. Altså selv brugen af det, jeg synes det er blæret, altså hvis man kigger ned igennem her, altså jeg synes det står utroligt flot, altså at kigge på en annoncør ting, ikke, som man siger, man ser sådan en eller anden reklame, og så trykker man, du ved, ikke, og et øjeblik efter er man inde på hjemmesiden, ikke. Det er jo altså hammersmart. Det er jo virkelig, altså, der kan man jo snakke om, at annoncøren får value for money. Altså, det der med, at man ser en annonce, kan klikke og så købe produktet, eller deltage i en undersøgelse, eller abonnere på magasinet, eller hvad pokker ved jeg. Altså, det giver jo en merværdi til annoncøren, der siger spar 2. Så jeg tror på sigt, altså, at den feature alene kan gå ind og gøre, altså revive den del af annoncemarkedet. Og prøv at kigge videre her. Hvis vi nu tager her, så kan vi gå videre her. Vi kan gå ned her. Du ved. Lad os prøve at se en af de andre reklamer her, som jeg synes var meget cool. Lad os være med det der. Sådan her. Vi kører lidt videre. Så se her for eksempel. Der har vi sådan en ad her for Verizon. Og hvis jeg så klikker her. Touch the ad, står der. Og så er der her for eksempel, så kan jeg trykke på video. Og det betyder altså, at med det samme kan jeg se en reklamefilm for eksempel, som jo også giver et helt andet touch til det at annoncere. Hvis vi går videre ned igennem her for eksempel,
Skal vi se, hvor der var en vi kører videre. Jeg fandt en fed artikel her. Jo, denne her. Look up in the sky. Det er sådan en, det er sådan en artikel omkring brug af droner og så videre her. Ikke? Og det, der er så blæret, ikke, det er jo så, at man læser her. Ups, der står sørme noget med video her. Okay, spændende. Og det vil sige, at denne her artikel om droner, der kan vi lige gå ned her. Vi lige gør sådan her. Jamen, så kan vi se, at nu kan vi lige midt i artiklen her se, hvordan en drone farer rundt, og hvordan de der billeder osv. Og det vil sige, altså, jeg får en value af det i artiklen, som jeg ikke får det med i magasin. Dertil kan der være undersøgelser, altså det vil sige, den kan spørge, hvad mener du? Man kan trykke, og med det samme kan man se, hvad andre læser for eksempel har set osv. Altså meget ligesom det, vi ser egentlig på en avis side på nettet, kan man sige. Men med den fordel, at altså, det meste af det her kan jeg jo sådan set læse offline. Så det er egentlig to anmeldelser, kan man sige. Den ene, det er jo iPad Mini, som jeg synes bare er fed, fordi at jeg har ikke brug for noget større. Den vejer ikke skid. Jeg synes, altså, den er lækker at røre ved. Den er til at have med. Man kan have den med i sengen og så videre, så videre. Så den del af det, der vil jeg bare sige, er du glad for iPad'en, men gerne vil kunne slæve den med, så er iPad Mini genial. Men den anden del, det er altså magasinerne der, og jeg ved godt, at du kan stå og sige, at ja, der har været magasiner på nettet længe og bla bla bla. Ja, jeg føler, at iPad Mini i den størrelse, de der tablets der, kvaliteten af de der, i hvert fald de indtil videre amerikanske magasiner, den value adding, den interaktivitet giver, den måde, at man bladrer på, det hele fungerer. Jeg tror, at vi kommer til at se lidt det samme, som er sket med musikken på nettet. Vi har haft musik på nettet og musik på MP3-spillere i masser af år, men det er aldrig rigtig slået igennem, før Apple gik ind og lavede iTunes og gjorde det let og billigt at bruge det. Jeg tror, at vi kommer til at se den samme ketchup-effekt, altså puff, med magasinerne nu. Jeg tror, det begynder at gå stærkt. Det kan godt være, der lige går et halvt år, hvor folk stadig skal opdage det her, som måske også et år. Men inden for det næste år til halvanden, så tror jeg, at ketchup-effekten er kommet. Og så vil jeg altså se et stort skift i forhold til det at læse magasin ude. Altså noget, man køber i en kiosk og abonnerer på, der kommer ind gennem brevsprækken. Og så se noget, der kommer elektronisk på den her måde. Man ser det også med e-bøgerne i dag. Amazon for eksempel sælger flere e-bøger, de gør, end de gør med papirbøgerne. Jeg tror, det samme kommer til at ske her. Og ja, vi er bagud i Danmark. Jeg har ikke set nogen fede danske magasiner nu. Jeg siger ikke, de ikke er der. Jeg har bare ikke set dem, men nu som e-bøger er vi også bagud med i Danmark. Så nu snakker jeg den amerikanske, det amerikanske marked. Og så er vi nok et år bagud. Så måske ser vi først de elektroniske magasiner rigtig buller igennem om 2 år. Men det kan også godt være, at Aller og Egmont og Bonnier og hvem der ellers er af magasinudgiver, de tager sig sammen og sætter skub i tingene. Så køb mig iPad Mini, den er sgu meget fed, og prøv lige at tjekke de her magasiner ud, jeg har henvist det. Det er kraftedme i orden for iværksættere og folk, der interesserer sig lidt for forretning. Er det godt? Hej.